Lige høre efter her en gang. Der var mange gange her i forgårs, hvor klokken den var 40. Lad kom her. Hvis den bliver 40 igen, så slår der kraftet med ihjel, dit svin. Nå. Litteratur, ja en bog. Litteratur, ja en bog. Litteratur, ja en bog. Og husk at læse, du skal huske at... Hey bookworms, welcome to another motherfucking video. Det er book review af Little Short Story of the World and the History of the World. Den er blevet anbefalet til mig af en fra Israel, som var på vores skole og tale om historiefagdidaktik. Og så sagde hun, at det her det var den bedste bog, der nogensinde er blevet skrevet i litteraturens historie. Så jeg tænkte, okay, booker den der lige på biblioteket. Så var jeg lige nede på biblioteket og lånte den. Det handler om historie. Det er skrevet til børn. Det er godt, du se hvordan det så ser vi lige om hvordan det er, når man har læst den. Yo, en dag skal vi dø. Bum bum, det var det. Det var et super forsøg, du. Fiktion lives on beyond infinity, like a human centipede. Ligesom bang, bang, yeah. Det er så her, hvor det første kapitel starter. Der er Once Upon a Time, står der er et billede af nogle dinosaurer, og det er her, hvor jeg har tænkt mig at stoppe med at læse. Vi skal opleve fantasy og krimi, muligvis, vi får se. Står du det? Fagbøger, det er bare dejligt, du. Digte og pis. Mere muldvarpen, baby, det er hits for kids. Okay, så nu har jeg læst det, som der i bogen hedder The Preface, og jeg ved ikke, hvad Preface betyder, men det står der, hvor der plejer at stå forord, så jeg tror måske, at det er det samme, som når der står forord. Så jeg læser forordet, og det er der Ernest Guggenheimers. Det er ham, der så har skrevet den der Little Book of History. Hans barnebarn, ligesom skriver den der Preface der, og barnebarnet siger ligesom, at da den her bog den blev skrevet i 30'erne eller sådan noget, der Ernest Guggenheimer, så var det fordi, at så han siger ligesom, hvorfor den ikke blev skrevet på engelsk før, fordi det her det fra 2005 eller sådan noget, og det er den første gang blevet udgivet på, engelsk, og det er en kæmpe succes og har været skrevet på 18 forskellige sprog og sådan noget, men ikke på engelsk endnu. Så siger han, hvordan kan det være? Og så siger han, at det er fordi, at dengang det blev skrevet i 30'erne, der boede han ligesom i Østrig eller sådan noget, ikke? Og så, altså ham der Ernest Guggenheimer, så skrev han, det blev en kæmpe succes, og så i 2. verdenskrig der, så nazisterne, de sagde, de brændte den så, ikke? Og så flyttede han til England senere, og så var folk sådan, skal vi ikke lige oversætte den for dig, og sådan, og så ham der Ernest Guggenheimer der, han sagde så ligesom, det vil jeg selv gøre, ikke? Og men hvorfor skrev han den overhovedet? Det siger han også, ham der barnebarnet. Det gjorde han, fordi at han skrev sammen med en lille pige, så var det pennevenner med en lille pige, ham der Ernest Guggenheimer, der havde en penneven, der var en lille pige, var datter til nogle af hans venner eller sådan noget der. Jeg synes det var sjovt at fortælle hende sådan en historie, men han var træt af sådan at bruge sådan fagtermer og pisselort og referencer, og at det hele skulle være formelt og sådan noget. Det skulle bare være lige til at forstå for sådan en lille pige, synes han. Så han skrev det ligesom i breve til hende, og hun synes det var sjovt, sagde han. På en dag, så da han skulle til at fri til sin kone, så sad det på et træstamme sammen ude i en eller anden park. Inden han friede til hende, så hævde han lige sådan et papir op af lommen, hvor der stod Little History of the World, og så læste han et kapitel op. Ikke bog endnu, men de her breve, han bare sendte til den her lille pige. Og så kunne hans kommende kone så godt lide det, så hun sagde også ja, det var, at han så spurgte, om de skulle giftes, kort tid efter, han lige havde læst det der højt for hende. Men så han så skrev den der bog der, og det var en kæmpe succes, men han har aldrig oversat den til engelsk. Det var fordi, han sagde, hvad fanden vil englænderne vide om europæernes historie eller sådan noget der, ikke? Men så var han også selv blevet britter på det tidspunkt der, eller sådan noget senere i hans liv. Så synes han, det var fint nok at skrive også og inkludere lidt mere britisk historie. Illustrationerne er lavet af en, der er en rytter, så det hestene, de er altså pænere end menneskerne, plejede ham der Ernest Guggenheimer der, og joke om at sige, at det var sjovt. Hvad fanden var det den? Så til sidst så ville folk gerne ligesom have den der oversætning til engelsk, og så sagde ham der bedstefaren der Ernest Guggenheimer, han sagde ligesom sådan, det er fordi jeg selv gerne vil gøre det. Der er ikke nogen, der skal gøre det for mig, jeg vil gerne selv gøre det. Og så tog det bare rigtig, rigtig lang tid, og han endte med ikke at blive færdig med at gøre det. Døde som 92-årig, men så hans kone der, som havde læst det der, eller fået læst det der brev højt den der gang der, hun lavede så det der arbejde færdigt der. Og det blev skide godt, synes barnebarnet, og man kan bare glæde sig. Så det vi skal på de næste mange kommende uger, fredag kl. 5 hver eneste fredag morgen kl. 5, det er, at vi skal på en rejse gennem historien med noget europæisk syn, går ud fra. Nu var der også lige nogle dinosaurer, der kapitel 1, det er jo ikke bare Europa og sådan noget pis der, men der er også noget med britisk historie og sådan noget. Så var der også noget med buddhisme åbenbart, fordi at hans onkel, Guggenheimers onkel, han var buddhist, og så jeg sgu godt nok. Så jeg kan fandme godt glæde jer. Fortæller jeg er spændt as fuck. Så vi ses en anden gang. Peace, like and subscribe. You know what I'm saying? Just don't do that. Don't do. Husk at læse, du skal huske at læse.